Hej alle sammen. I dag der vil jeg lave en DIY på en cremeøjenskygge. Og ja, det du skal bruge, det er en primer. Du kan også bare bruge en helt almindelig creme. Men nu bruger jeg en primer, og den er fra Rimmel. Bare en helt vildt god primer, fordi at det er vigtigt, at øjenskyggen holder jo længe. Og ja, så skal du bruge en container. Det er bare en container for sådan grene. Ja, rigtig glad for den. Og så 3 kroner, en halv tror jeg, et par vatpinde, et underlag, en øjenskygge, du ikke bruger. Når du har vælget den øjenskygge, du har, og ja, så tager du din primer, og så tager du en lille bitte smule ind. Det der svarer til, at din cremeøjenskygge skal være. Nu vil jeg så godt have en hel del, for jeg tror godt, jeg kan bruge den her til hverdag. Så jeg tager sådan der, rimelig meget. Så tager jeg min øjenskygge. Og man må godt blande. For eksempel, jeg blander de der to varme for, og den til skrine ud. Jeg bruger den røde og den der ud. Den blå, det er min yndling, så den vil jeg ikke. Så jeg blander de der to. Ja. Så tager jeg bare den røde. Man kunne også hakke, men altså, så tager man jo hele øjenskyggen. Det kunne man også, men det vil jeg bare ikke. Og så bliver det også finere, fordi så er der også mindre arbejde, det man skal lave, i stedet for hak. Ja. Og du bestemmer selvfølgelig, hvor kraftig din farve skal være. Ja. Men den her vil jeg så godt have ret kraftig. Fordi den er rigtig pæn, den øjenskygge her. Så en pæn rosa ind, så tager du, lægger du den til siden, den vatpind. Tager du en ny vatpind, og så tager en lysere farve. Og det er sådan en karregul en. Den vil jeg så ikke have så meget af. Tag en rød vatpind igen. Og så har jeg ramt bunden. Så synes jeg selv, at jeg har fået det resultat, jeg vil. Tager man den her af. Den tut der. Tager man den rundt i hånden. Man kan også lige have lidt creme på en hånd. Bare lige til lidt der. Ja. Så tager man det rundt om vatpinden her. Og så blander man bare. Det ser ikke ud til, at der er særligt meget, når man blander rundt. Ja, det ser der ikke så meget ud til. Så jeg tror bare, at jeg tager lidt mere øjenskygge af den røde farve. Så tager jeg bare den anden, den hvide ende. Kan I se noget her? Og det var faktisk rigtig godt, at man bruger underlag. I kan faktisk se, hvor meget jeg har spildt her. Jeg har spildt her. Ja. Så husk et eller andet godt underlag, hvis I ikke vil have jeres skrivebord, whatever, sofabord, beskidt, ødelagt, fylder makeup, det er ikke så fedt. Ja, så når jeg har blendet rundt her, så kan jeg begynde at se, hvad for en farve den danner. Men jeg synes, altså, den er, jeg kan lige prøve at swatch den. I kan se der. Men jeg synes bare, at den skal være lidt mere lys og lidt mere pink. Det er fordi, jeg godt lide pink jo. Ja, så jeg tager lige den her hernede igen. Og så tager jeg en pink. Eller en hvid hedder det. Jamen 2 sekunder! Det var simpelthen min mor. Det er bare en del. Og så tror jeg faktisk, den er færdig.
der. Kan lige prøve swatch den vej. Wow, jeg tror faktisk, den er pæn, den her. Ja, den er lidt der. Jeg ved ikke, om I kan se den. Jeg tror, jeg vil have den her på i morgen, ja. Den kan også bruges til en blush. Så ja. Det er så det færdige resultat, det her. I kan se det her. Det er ikke så godt, fordi det er lidt træls, men ja. Like, hvis I kunne lide videoen, og abonner, og kommenter. Og kom gerne med videoforslag, og ja. Ja, hej!